Hvad skal vi i dag, skat? Vi skal til København. Hvorfor? Vi skal over så på hotel. Hvorfor? Fordi vi skal ud og shoppe på Strøget. Og så var der vist også et eller andet, hvad du var nomineret til. Jeg er nemlig nomineret til Simba-prisen. Yes! Jeg har nomineret hele 5 kategorier til Simba-prisen. Jeg tror, det er det fleste af altid nomineringer af alle, der er nomineret. Så det er jo et dub i sig selv. Nu har jeg været til guldtub et par gange. Og tabt. Der har man været vant til det. Så Men skat, det var fint, havde den der grimme kasket på. Nu kæft, den var da grim. Jo. Der er nogen, der er dressed up. Og det er mig. Sygelig om det er mig, det her. Det er jeg glad for, du synes, det er jeg glad for. Hvor lang tid siden har du været i lufthavn sidst? Det er 4 år. Jeg var 19 år sidst. Så det er lang tid siden, Anders har været ude at flyve. Der er nok bare lige en indenrigs flyver i dag. Det, prøv lige, du skal lige vende med at skide. Jeg ved, at du skal skide nu, men jeg har en pissegod idé. Hvad så? Der er Simba-prisen afterparty i aften. Og jeg ved jo, du er DJ'en. Ja. Så hvis jeg nu tryller lidt, nu skal jeg jo virke som nytur, men du ved, jeg skal virkelig... Så må du tage teten, og så... Ja, det er det, jeg tænker. Ja. Så hvis du nu lige gør en playlist klar, vi har jo ikke aftalt noget med nogen af dem, der er... Nej, vi, nej. Så det kan jo sagtens ende med, at du får et nej. Men jeg skal nok lige smøre et tyk lag creme på og sørge for, at det virkelig bare spiller. Ja, i København. Det kan godt være, der er en DJ på et eller andet sted. Det kunne det være sagt. Har du et spistik med? Ja. Ja, må du have. Så siger jeg god skider. Ja, god skider. Så har dame kommet i sit rette element. Hvad laver du? Så vi hygger. Så finder du musik. Du er ved at have lidt travlt. Det ved, jeg ved ikke, om I har set tiden, men klokken den er 14:40. I skal være der om 20 minutter. Der skal I på den røde løber, den gule løber. Så har han dame klar til Simba-prisen. Vi skal altså lige i gang med de både varer engang. Jeg må have været rundt og spørge folk, hvem der vinder over til streamer. Jeg ved ikke hvorfor, om det er sådan det rigtige sted at spørge her, når Marie hun sidder der. Jeg ved det er jo konkurrent. Og jeg vil have Mini ved siden af. Jamen, det er faktisk alle streamerne, der sidder. Ja, er det streameret? Ja, og så er Philip kommet derned. Her er vi Philip. Vi sidder hernede ved nomineringsbordet. Vi sidder her god tid, fordi vi er en af de første kategorier. Vi sidder med gode gamle From & Joe. Røde Mørbro. Amanda. Chris. Hele holdet. Glemmer at takke alle mine mods derhjemme, der gør hver stream god, så jeg synes, du den får I lige her privat på bloggen. Han har fortjent det. Han nu har blevet hædret for alt det arbejde i så mange år, så det er dybt fortjent. Og tøv, mand. Jeg lægger luft ham. Jeg undrer mig selv. Jeg synes lige, vi skal snakke lidt om i går. Og om det kunne noget, om det ikke kunne noget. Så der var efterfest i går. Og der tog vi på rust, og fik en masse at drikke. Der var noget mad og nogle bøger og sådan noget, hvilket var fucking lækkert. DJ'en var lort der. Der er jeg ked af at sige det. Velkommen, du kunne ikke beat match. Nu snakker jeg bare rent teknisk, det var forfærdeligt. Musikken døde, sangene var fint nok. Rent teknisk var det lort. Nå, jeg fik heller ikke DJ'et i går. Det gad jeg sgu ikke på klubben. Det er også fint nok. Jeg spiller ikke gratis. Men efter det tog jeg tog på Arch sammen med Caroline og sammen med nogle andre, vi mødte. Fordi jeg havde en kammerat, der spillede derinde, så det skulle lige se en, så det var også nice. Men overall i forhold til eventet, jeg ved ikke, hvordan det så ud derhjemme. For os i salen var det rigtig vellykket. Det var rigtig, det kørte bare smurt, og der var ikke så mange problemer. Der skete jo heller ikke noget større end at det var en prisuddeling, og så det underholdende var, det var lige nogle mikrofoner, og så må lige ske et enkelt keyboard og sådan der. Så der var ikke nogen, kan man sige, overdrevet vanvittig vild produktion. Så kæmpe cadeau til Jasmin og Mika, og kæmpe tillykke med, at de fucking skal være forældre nu, mand. Fuck, jeg er blevet snydt, da det var. Kæmpe moment. Men nej, jeg synes, det var et fucking godt arrangement, fordi også bare, det blev så personligt. Du ved, alt det der med Albert til sidst, og det med, at de selv skulle være forældre, du ved, der var bare sådan så mange ting, hvor man, de fuldstændig omfavnet alt det, der hedder narkosal i YouTube, ikke? Kæmpe vellykket. Skriv ned under, hvad I selv synes om eventet, hvis I så med derhjemme. Det kan være, vi skal se det på stream sammen. Et eller andet. Lige gå igennem det. Jeg synes i hvert fald, det var et fantastisk show. Jeg håber, at Sasha og Mika, de gør det igen næste år. Fordi at, det er godt noget, der kan få lov til at blive. Alt i alt, så løb det faktisk bare fucking smurt. Og efterfest med fri bare, der var sørget for det hele. Lige i øjet. Jeg håber, det er hyggeligt lige ved at følge med. Børne scenes og endnu en gang. Fik ham med hjem. Og det er kun på grund af jer. Kæmpe skud til jer for det.
dejlig skulderklap, jeg ikke lige regnede med den efter. Jeg synes ikke, jeg har leveret så mange gode streams siden nytår, men det er nok fordi, jeg er min egen største kritiker. At få den her alligevel, det ser jeg som en slags sidste 10 års arbejde. Og så lad os da lige prøve at gøre os endnu mere fortjent til det næste år og levere nogle endnu federe streams. Twister TV skal også til Jackstyle. Følg mig derinde. Tusind tak, fordi I så med den video her. Jeg håber, jeg synes, det er fedt, at vloggen er så hurtigt ude. Der er nogen, der arbejder hårdt på, for den er kommet ud i så god tid. Smid like. Sørg for, at algoritmen den er god ved os. Ha' det godt. Elsker jer. Mm-hmm.